til Madspils Mesterkok. Denne her uge har vi 2 knivskarpe hold, der skal dyste i at redde maden, inden det bliver smidt ud. Lad os komme i gang. Så har vi vores mega seje dommer, som dømmer ud fra udseende, smag, hygiejne og samarbejde. Til Madspils Mesterkok. Program, hvor vi redder planeten en af gangen. Her spiser vi ikke bare for sjov. Vi spiser for planeten. Vi dykker ned i køleskabets glemte hjørner, hvor gulerødder bliver superhelte, og hvor brødkanter får deres comeback. Hvorfor smide mad ud, når man kan trylle lækre retter frem? Velkommen til. Navnet er Frederik. Og vores erfaring i tjenerbusiness, hvor jeg både serverer mad, men også laver mad. Så jeg har meget stor erfaring, og det har jeg tænkt mig at tage med i spil her i dag, når jeg skal smage deres madspil. Jeg er B. Nu går vi hen og handler. Jeg har fået en madspilspose. Og vi har fundet det her risiko. Okay, så vi har valgt at købe en rød madspilspose med grøntsager. Ja. Og så har vi købt noget risiko, som bliver for gammel. Og her i har vi hindbær, nogle snackskiver, masser af cherrytomater, champignon, gulerødder og kartofler. Ja, og vi har tænkt, at vi vil lave en asiatisk ris. Pølser. Vi har købt ching mad. Salat. Og så sådan nogle durum. Så vi har valgt at lave noget stegt ris med svinekød og grøntsager og ris og rispapirschips. Ja. Og så købt der. Retten ser rigtig stilet ud, og de unge piger har brugt rigtig lang tid på at lave nogle forskellige typer figurer og forskellige teksturer, kan jeg se. Og der er noget forskellige dyppelse, som er sat på. Det glæder mig til at smage. Prøv sådan. Nej, jeg prøver med chipsen. Der er bare sojasauce på. Hvad? Jeg har bare puttet sojasauce på chips, der har sagt noget. Nej. Det er fedt. Ja. Det er sgu da lækkert. Jamen, vi kan vel sælge det. Det ligner de her. Okay. Og så cut det. Og så tænk lidt, for at lægge en ordentlig point, så vil jeg tilbage lige om lidt. Vi har simpelthen næsten boller i kaj fra mammas have helt tilbage i 1900. Der hvor du nu var født. Ja. Din mor hun har været med til at hjælpe og til at lave det, så det er derfor det er ekstra Så den er hjemmelavet helt tilbage fra gården af ude på marken. Ja. Det her er jo boller i kaj, ikke? Ja, Ja. Vi har nogle pølser, noget broccoli, nogle sådan nødler, nogle flere pølser. og så selvfølgelig noget lidt Og så pie. chips med sriracha på. Ja. Hvordan hedder det noget til sådan boller? Jamen det er fordi, Der er hverken ris. Der er hverken risekød. Der er ikke noget kaj. jamen, det er din livret, og det er det. Det er bare Men en når anden. jeg skal bare lade som om, Men- der er en fedt. Det er sådan den italienske version. Pølser. Så skal du bare spise det hele. Sådan boller i kaj.
Karin og Charlotte, du skal spise det hele. Det kan jeg godt mærke, jeg skal. Det er faktisk ikke engang det værste. Jeg har lige brug for et par minutter, så får de respons på, hvem der er vundet. Hvordan synes du? Jamen, jeg synes, det gik fint. Laura og Dagmar, de lavede noget stir-fried rice med noget lidt forskellige twist og smag. Og så havde vi... salted chips. Så havde vi, nogle salted chips. Og så var der Oliver P. og Oliver B., der lavede sådan en nymoderne version af boller i karry med spaghetti kødsovs og pølser. Og det har bestemt også gjort noget med min smagsløg, som vi kan snakke om på et andet tidspunkt. I forhold til udseende, så er Laura og Dagmars uden tvivl markant flottere. Hvor de har sat det op i den der lille chipskål, hvor at Oliver B. og P. de har brugt en kageform. Så er der noget i forhold til smag, og der var det faktisk, det smagte faktisk overraskende godt på begge hold. Jeg vil sige, Laura og Dagmars, det var lidt mere ekscentrisk og med lidt mere smag i, men det gør ikke, at Oliver B. og Oliver P.'s ikke var fantastisk også. Så er der noget med hygiejne. Det ved jeg ikke, hvordan jeg skal gå der. Jeg tænker, når vi går køkkenet op, så er det flot. Jeg har jo været ude og kigge i køkkenet og sådan noget, og jeg synes egentlig overordnet, at de klarer det godt med hygiejne. Drengene, de siger det på nogle telefoner en gang imellem, men det overordnet så... Fordi hvad skal tænder? Nej, jeg har ikke set vasket, nej. Satan, så vil du 3 point fra. Så de får det der. Ja. Så i forhold til samarbejde skal der ikke være nogen tvivl om, at samarbejdet derovre det var stærkere, fordi de ikke helt vidste, hvad de skulle herovre. Men jeg har givet dem, vi har i hvert fald en klar vinder, men det har været en oplevelse, som jeg... Skal vi så komme ud til stjerner? Ja, det kunne du tro, vi skal. Høj. Så er vi færdige med dagens retter, og hvad har vi egentlig overordnet at sige til de forskellige retter? Ja, det var en kulinarisk oplevelse, helt sikkert. Med både noget spicy en boller i karry på nymoderne måde med spaghetti kødsovs. Og så har der været noget stir-fried rice med noget salted chips, og det var en fornøjelse at smage. Man kan sige, at der er en klar vinder, og den klare vinder det er Laura og Dagmar med 20 point. Og så har vi Oliver P. og Oliver B. med 18 point. Så overordnet, så har Pia gjort det bedst. Yes. Men hvad får der til at sige, at det er dem? Smagen af maden. Smagen af maden. Og så er boller i karry er ikke spaghetti kødsovs. Gjorde lidt forskel. Ja. Men det var det, du gider ikke mere. Resultatet blev Dagmar og Laura. Men må de også klare det i næste uge?